Forruden i nye biler er langt mere end bare et stykke glas. På stort set alle nyere biler sidder der et kamera i forruden. Dette kamera fungerer som øjne for bilens sikkerhedssystemer. Når din forrude skiftes, kan der være ganske små forskelle mellem den gamle og den nye rude. Ændringer kan påvirke kameraets syn. Derfor er det vigtigt at justere kameraet til den nye forrude, så det igen ser som det gjorde, da bilen forlod fabrikken. Justering af kameraet kaldes en kalibrering og foretages med avanceret udstyr. Vores eksperter sikrer ikke kun, at din forrude er i topkvalitet. De kalibrerer naturligvis også bilens kamera efter fabrikkens forskrifter, så du og familien er sikre på farten. Hos Dansk Bilglas er vi specialiseret i at skifte bilruder og kalibrere kameraer. Siden 1964 har vi opbygget en enorm viden og erfaring om alle bilmodeller. Vi har skiftet mere end 1 million bilruder gennem årene, så du kan trygt overlade din bil til os. Du bevarer naturligvis din fabriksgaranti, når du lader os skifte din rude. Vi benytter samme udstyr til kalibrering som mærkeværkstederne og har adgang til de samme kalibreringssystemer. Vores erfaring og ekspertise sikrer, at din bil er i de bedste hænder, uanset mærke og årgang. Book en tid på bilglas.dk.